det ned med hovedet. Op med hovedet. Rejs dig op, så. Så rejs dig op, Nolle. Rejs dig op. Rejs dig op. Godt. Rundt på ryggen. Klar ryggen. Hele tiden rundt på ryggen med den rundt ud. Hele tiden rundt på ryggen med den rundt ud. Godt. Hele tiden rundt på ryggen. Op med den. Op med den. Lad os gå garden. Træk vejret. Godt. Træk den arm ud. Yes. Godt. Yes, lidt ned i knæ. Ikke på hælene. Godt, sådan der. Yes, arbejd med den overhook. Yes, præcis. Arbejd med den overhook. Yes, kom. Tro på den. Så hopper du. Hop guard, hvis den sidder tight. Du skal ikke være bange for at hoppe guard. Der er masser tilbage. Yes, godt. Ja, helt præcis. Så trykker du den anden arm. Tryk den. Klatter med benene. Tryk den. Klatter med benene. Tryk den. Yes! Gå på den nu, Nolle. Over mod mig og spark højre ben op over hovedet. Bare fang den og tryk det. Klatter med benene. Nej. Yes. Godt det der, Nolle. Fortsæt på den. Fortsæt på den. Den kommer. Og så. Okay. Tryk væk. Vend ikke mod ham. Over mod mig. Yes. Over mod mig. Godt. Få det knæ op. Yes. Fortsæt. Yes. Godt. Fortsæt. Ind mod ham. Du arbejder stadigvæk. Han har ikke fået nogen point. Arbejde. Godt. Nolle. Arbejd nu. Nolle, kig på mig. Yes, ind og hopguard. Yes, du arbejder det herfra. Med det samme. Op. Herover. Flipper med over. Op på hånden. Og så flipper du. Tryk på albuen. Og så op på hånden. Klatter med benene. Tryk den ene arm ind. Tryk på hårdt. Yes, stop. Rigtig godt. Fortsæt. En gang til. Yes. Bange ben. Spark ud. Den kommer, Nolle. Gå på en armbar og træk. Yes. Bare træk og gå på armbar. Eller på lippen. Sæt op. Fang en arm og bridge. Med det samme. Op på siden. Med det samme. Yes. Pas på armene. Ind med albuerne. Ind med albuerne. Op på siden. Hele tiden. Yes. Tryk på det knæ. Ind med begge arme. Der er ikke nogen choke. Ind med begge arme. Hip bump ind med begge arme. Hip bump og ind med begge arme. Nolle, ikke ligge der og vente. Hip bump ind med begge arme. Se om du kommer op på ryggen så. Op med hælene rundt på ryggen.